Sunkøen. Vi kunne have fået en sunkøen. Det er da meget glad for, at vi ikke fik. Nå, vi kunne også have fået Onyx. Ej, jeg er meget tilfreds med Zapdos, vi fik, må jeg sige. Lad os bare prøve at gå ned her og få aktiveret de her event her. Prøv at se dem. Små miskatter. Nå! Det er Palkia, det der! Det var ikke Suicune, det var Palkia, det der! Det kunne jeg så tidligt høre! Det må betyde, at når den dag kommer, vi skal kæmpe mod Suicune, så er det ikke Suicune, men Palkia, vi skal imod. Vi kan få en Palkia senere, folkens! Åh, hvor er det fedt! Vi kan få en Palkia! Palkia er Suicune i forklædning. Åh, oh, fuck, for godt, mand. Race by like a blur. Suser forbi som et, ja. Lige foran mine øjne. Jeg har jagtet Suicune for snart 10 år. I snart 10 år. Men jeg har aldrig nogensinde set en så tæt på. Jeg er fuldkommen chokeret. I øvrigt, så var det klart til mig, at Suicune lagde godt mærke til dig. Lagde mærke til, at du var her. Ikutik, legendariske Pokémon, har sagt, at det kommer... Jeg kommer til folk, kun når de kan kende deres talenter. Måske skal jeg være mere aggressiv mod Suicune. Men alligevel, Rasmus, vi vil snart mødes igen. Åh, oh, men fuck, hvor er det fedt. Palkia. Åh, så kan vi få sådan en. Hvor er det fedt. Jeg ved ikke, om jeg helt vil være en Suicune eller en Palkia, men det er sgu da fedt, at man kan høre, at det er Palkia, der er lige der. Men nå, lad os bare komme videre. Der er jo en Lina her i underbukserne, fyren der. Vær ikke bekymret, vi er Firebreather, sagde jeg. Firebreather. De har horn. Eller bare meget sært hår. Hvem gror deres hår på den der måde der overhovedet? Det er bare fuldkommen sært. Snorant. Jeg kan få en Rock Class lige i fjæsen. Gadunk. Og gadunk. Wow, Kingdra. Den kan Lars lykke klare. Jeg elsker seriøst også Kingdra. Helt med yndlingspokémon, men den er også bare pisse irriterende at kæmpe mod, fordi den er så... Den har så få svagheder. Den eneste svaghed, den har faktisk, det er jo... Det er dragtype, jo. Men så er det jo godt, at Lars lykke har Dragon Breath. Ja, det var da nemt nok. Sådan, Lars lykke. Så er det Psyduck. Ja, den tror jeg godt, Wormtroll kan slå for. Det er på tide, Wormtroll også får noget. For en kamp. Nej, ikke om sig. Et par Poison Stings burde du klare det. Ah, Poisoned. Så Fury Attack. Og level 19. Han hedder Ned. Ned Flanders. Og nu ringer Lyra igen. Det er kun 10 minutter siden ringede eller sådan noget. Hvad sker der? Hey, det er Lyra. Bla bla bla. Myril. La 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 la. Det eneste grund til, at jeg har hendes nummer, det er fordi, hun plejer at give hende nogle ting. Eller var det hende? Eller var det hende der Tina, der gik ud stille? Ja, i hvert fald der er en pokeball der. Antidote. When you will choose a new name for another Pokemon, as soon as I catch another one when we get to a new area. So when I'm finished in here, I'm probably going to look for another Pokemon. Det var faktisk ikke engang særlig urealistisk det her, eller sådan randomize, fordi at en Slugma passer meget godt på sådan en Firebreather der. Nå, lad mig komme derned, tak skal du have. Og der er en ting, der jeg ikke kan komme til. Åh oh, nej. Der er en lille sunkø. Kan jeg komme ud herfra? Nej, det kan jeg ikke. Jeg skal hele vejen udenom. Åh. Og så løber vi ind i 30 Pokémon eller sådan noget.
Åh, jeg er så glad for, at vi fik Zapdos. Så jeg bare ønsker, at jeg kunne sige, at vi snart kunne bruge den. Men det betyder, at vi er nødt til at dræbe en af vores Pokémon, før vi kan bruge den. Og det ønsker jeg jo ikke, jo. Så vi kan jo håbe, at vi ikke kommer til at bruge Zapdos, men det er jo en god backup at have, jo. Vi er i hvert fald færdige her, inde i det brændte tårn nu. Så kan vi fange nogle Pokémon til højre og til venstre nu. Jeg tror næsten, jeg venter med at tage til... jeg tror, vi tager til højre først. Nå, vi skal jo have nogle nye ting og sager, fordi at vi blev jo ret meget brændt ud i de sidste par gamle, jo. Så vi køber bare masser af 15 superpotions. Vi skal også have noget limonade, det rigtige, men det tror jeg ikke, vi kan købe her. Nå, det er lige meget nogle potions, fordi det er godt at have potions, synes jeg. Prøv at se den der person der, han er lige ved at gå. Og nu træder han ned. Bum, sådan der. Nå. Jeg tror også, det var det, vi havde brug for, faktisk. Eller, vi skal også lige have nogle status healers. Status healers. Som den der antidote der. Jeg kommer bare fem af dem. Parley seal. Ingen råd til særlig meget, men jeg burde lade være med at købe så meget. Eller. Vi køber to parley seals. Vi har da også noget, vi kan sælge egentlig også. Og køber par awakenings. Så kan vi fange nogen her i hvert fald. Vi kan både fange en i gråt. Hallo, hvad vil du derinde? Oh boy. Undskyld, jeg bumpede ind på dig. Ramte eller slog dig? Du må ikke græde. Hvad tager den? Græder sgu da ikke bare, fordi du bumper ind i mig, fede mand. Det er et angreb, jeg kalder strength. Når Pokémon har lært det, så kan de bruge flytte sten og alt muligt rundt omkring. Det er faktisk... Det er et okay angreb, men der findes bedre angreb end det. Det er bare irriterende, at man ikke kan slette noget der, man har... Når man får, og når man lærer det en Pokémon, jo. Man kan hovedet lære det. Det er kun kludermor, der kan lære det. Åh. Ja, lad os bare lære kludermor det. Men når kludermor ikke har andre angreb, der kan slettes. Der vil ikke slette growth, det vil ikke bruge for, jo. Så lad os lige tage den her og se, hvad det er. Åh, wing attack som angreb! Cool! Jeg tvivler bare stærkt på, at der er nogen, der kan lære det. Fordi jeg tror ikke, at Lars Lykke har nogen vinger. Lad os prøve at se. Jeg elsker at se, når det er random nice, hvordan der kommer gode angreb nogle gange. Men Lars Lykke skal sgu da lære det. Fedt! Så skal han da have det. Jeg elsker wing attack. Det er sådan et pålideligt angreb, synes jeg. Prøv at lide lidt angreb. Jeg tror bare, vi fjerner double hit i stedet for. Ellers gør det. Der var ingenting hernede, nå. Jeg tror bare, vi fanger en først ved at fiske, for det plejer jo at være meget sjovt, jo. Og så leder vi med kludermor, og ja. Gør vi lige sådan her, whoops. Og der, hvor skal det være hen, det der. Hvis I vil være med til at få chancen til at navngive en Pokémon, så er det et tal med 100 i chatten nu. Og selvfølgelig kun et tal ad gangen, for hvis I skriver flere, så bliver I timeoutet. Fordi det ikke er færre, når I skriver flere tal, end kun et tal. Og dem, der ser med på YouTube, kan selvfølgelig ikke være med, fordi det er live på Twitch, det her, bla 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 bla. Så lad os se, hvad vi kan få her i det her smukke vand her. Den her, jeg skal trykke på det rigtigt. Jeg kender mig, hvordan man fisker et øjeblik igen. En gang en nippel. Sådan, og det er en... Cacnea! Kunne være værre, kunne være bedre, men jeg er fint, Chris. Den skal faldes i søvn. Faldes i søvn, den skal sove. Nej, jeg skal ikke være poison, der er lort. Jeg tror bare, jeg prøver at kaste en pokeball med det samme, fordi jeg magter ikke at være poison. Jeg tror også godt, den kan fanges i en pokeball, hvis vi er heldige. Ej, tæt på hende der. Jeg prøver bare en Pokémon igen. Ej, lad nu være. Jeg kan også bruge en Antidojo. Det har vi jo. Den købte jo et par stykker her, vi har 7 af dem. Og så vågner den selvfølgelig også lige igen. Det er heldigt. Så fundet det her, hvad de ser. Så burde vi kunne bruge en Vine Whip eller to på den. Jeg ved bare ikke, om
Ej, lad os bruge en mindmap. Ja, sådan. Perfekt. Nu finder vi, om vi kan fange den nu. Og... bum. Yes. And... kæk ned vores kors. Det kan vi også en lille kaktus. Det kan være, det er Lauras lille barn eller sådan noget, fordi at... Laura var jo en kaktøn, vi fik i... som starter i Emerald-lokken, jo. Så den skal jo selvfølgelig navngives. Men han siger, at den skal hedde Fredmund. Fredmund. Eller hvad man hvad der med nu udtaler det. Fredmund. Yes. Fik vi Fredmund. Og så kan også lige have fjernet Rainer Dorg igen. Nu ringer Lyra igen, hvad sker der? Nå, det er hende med den der Meryl, der er det rigtigt sgu da. Nu er Svorke Meryl, bla bla bla. Nu vikler sig til en Sumeril. Eller noget i den stil, jeg ved det ikke. Ej, Lyra, hvad sker der? Nå, hvordan har Kludermort egentlig? Fordi vi kan jo fange en igen ved det samme her i grotten, jo. Så jeg tror lige, vi healer. Nej, vi går da bare tilbage til Pokémon-centeret og healer, fordi... det kan vi lige så godt gøre, jo. Så kan vi også fange en her i grotten. Så igen, slår vi lige den her tekst op her. Hvis du vil have chancen for at navngive en Pokémon, vi måske fanger her i grotten, så er det tal med midt af chatten... Et af 100 i chatten nu. Og kun ét tal ad gangen. Hvis I skriver flere tal, så får I timeout. Og dem, der ser med på YouTube, kan desværre ikke være med, fordi det er live på Twitch, det her, som foregik for meget lang tid siden karakteret. Så ja. Lad os bare gå ind, jo. Og se, hvad der er til os her. Der er en goldbat, der hænger lige deroppe i taget. Eller i taget loftet. Hvad kalder man hovedet? Man kan ikke kalde det et tag, man kan heller kalde det for et loft. Nå ja. Lad os bare se, hvad vi kan fange, i hvert fald. Åh, vi kan fange Bamsebjørn! Åh, ja, Ursaring! Fuck, var det egentlig også passende, fordi at... det er en bjørn inden en grotte, det her. Yes, mand. Elsker Ursaring. Vi skal have sådan en Bamsebjørn. Vi skal selvfølgelig fange den, jo. Mort vågner allerede igen, hvad sker der? Der kan godt få en til. Hvis bare den ikke får en critical. Det har Kludermort det med at gøre, jo. Så skal jeg bare have et par pokeballs lige på maven. Lige når vi laver skydetræning på dens mave, for at se om vi kan ramme pokeballs på dens ring på maven der. Ramme der næsten. Øv. Prøv at se, når pokeballen rammer der. Ej, næsten ikke ind i ringen. Næsten tæt på. Ursaring er også meget besværligt at fange nogle gange. Men vi fangede den lige der, netop som jeg siger det. Perfekt! Vi fik også en Bamsebjørn! Så lad os se lidt på den. En aroma, blablabla. Det er basically bare en bjørn. Så ja, den skal navngives. Den siger, den skal hedde Mine Venner. Det skulle da gerne være plads til, fordi det er 10 bogstaver. Mine Venner er et ord i hvert fald. Mine venner. Ja, ja. Så skal jeg også lige have fjernet random igen. But. Sådan der. Ja, ja. Gå nu ud! Ah, sker der. Så. Jeg skal også lige have fjernet det der, skulle holde op. Det var lige at gå galt. Sådan der. Så fangede vi i hvert fald dem, vi kunne fange til højre. Så kan vi fange dem til venstre også. Men jeg ved ikke, om jeg gider at fange dem med det samme. Eller om jeg bare skal... jeg ved det virkelig ikke. Jo, lad os gøre det. Det er det, folk er her for i hvert fald. Men vi kan jo lige se på vores nye Pokémon med det samme, jo. Inden vi fortsætter, jo. Damn that lag, though. Jeg er faktisk også meget begejstret over at se, at det ikke har glitchet i dag. Det er fuldkommen sindssygt, faktisk. Og så var der, om vi har fanget 4 nye Pokémoner på det sidste, hold om. Platini, Gentle Nature, plus Special Defense, minus Defense, det kunne være værre i hvert fald.
Så Zapdos, yes! Og Brave Nature, det er plus speed. Minus attack, nej. Nej, det er plus attack, minus speed. Ej, det er ikke særlig, det er ikke en særlig god nature, fordi den er mest en special attacker, men... På en måde er det godt jo, fordi den har... Nogle fysiske angreb jo. Så... Det kunne være færre i hvert fald. Modest nature. Det er plus special attack, minus attack, er det ikke? Eller er det mig, der har fuldkommen galt på den lige nu? Jeg kan ikke huske, om det er ej, er det rød, der er minus og... Jeg har en nature guide på min iPad, hvad jeg lige kan tjekke, bare for at få det bekræftet. Fordi jeg glemmer altid, om det er rød, der er minus, eller om det er blå, der er minus. Okay, så det er rød, der er plus. Okay, det var lige mig, der var i tvivl et øjeblik. Fordi så har Cagnia plus special attack og minus attack, det er også meget fint. Og Ursaring er bashful nature, det er neutral, så det er da meget fint. Og nej, hey, Ursaring har en TM på sig, en TM. Den skal vi lige have. Den snubber jeg lige i Ursaring desværre. Ingenting. Og vi kan også lige tage Eggeskalds af Yellow Flute her. Så lad os se, hvad det var for en TM, at den holdte. Dizzy Punch. Cool. Hvad så lader det? Lars Lykke kan lade Dizzy Punch. Hvorfor skal den? Hvordan kan den lade Dizzy Punch? Den har næsten ikke engang nogen arme, jeg kunne slå med. Nå, ja, det er da fint.